Nu vil jeg vise dig fire forskellige øvelser, hvis du gerne vil have mere mobilitet eller har ondt i dine fingre, håndled, underarm eller måske har problemer med dine albuer. Pointen med øvelserne her er jo ikke, at det er fire magiske øvelser eller et eller andet quick fix, fordi det eksisterer selvfølgelig ikke. Men det er fire rigtig gode øvelser til at udfordre og øve nogle af de ting, som mange har svært ved, når de udfordrer i de her forskellige kropsdele. Og hvordan vil du blive bedre, hvis du ikke øver? Den første øvelse hedder Namaste på ryggen. Du kender måske Namaste fra yoga, sådan her, når timen er færdig. Men pointen her er, at du gerne vil udfordre bevægeligheden i din håndled, i dine fingre og underarme. Så derfor så gør vi det på ryggen i stedet. Så hvis Simon han prøver at vende sig om her, så går selve øvelsen ud på, at man prøver at lade sine hænder mødes på ryggen med fingrene pegende opad. Man prøver at skubbe bunden af ens håndflader ind imod hinanden, og kan så lege med at skubbe skuldrene nedad og skuldrene tilbage eller brystet fremad. Det vil for de fleste strække meget i fingrene, i håndledet og i underarmene. Man kan lege med forskellige bevægelser fremad med skuldrene, tilbage med skuldrene, op med skuldrene, ned. Og især det her med at skubbe dem ind imod hinanden. Du kan også prøve at rykke hænderne højere op. Hvis du har svært ved at komme ind i positionen selv, så starter du lidt længere ned, eller du kan få hjælp af en til at komme ind i selve positionen. Den anden øvelse hedder rotation med kosteskaft og har primært fokus på dine underarmsmuskler og albue. Så uanset om du har den såkaldte golfalbue eller tennisalbue, så er det en øvelse, som kan være relevant, fordi den træner begge sider af underarmene. Så Simon han vil starte med at strække sin arm frem i skulderhøjde, mens han griber om et kosteskaft. Så prøver han at lade kosteskaftet langsomt gå ned mod jorden i den ene side ved at rotere i armen. Når man holder langt ind mod midten, så bliver det lettere, og jo længere man holder ud mod enden, jo tungere bliver det, fordi vægtarmen bliver længere. Princippet er ellers, at man prøver at holde armen strakt i cirka skulderhøjde, og man prøver ikke at dreje med resten af overkroppen, sådan som man holder fokus på, at det er muskulaturen omkring albue og underarm, som skal have lov at arbejde. Den tredje øvelse hedder underarmsknude, og er en lille smule svær de første gange, du laver den, så du skal holde tungen lige i munden, når du kigger på, hvordan du skal lave den, og prøve at spejle det fra den her video. Så Simon han vil prøve at tage fat med den arm, der skal arbejde, med hånden helt ude for enden. Og så med den anden hånd tager kosteskaftet op, sådan så at den hånd, der bare støtter og ikke skal arbejde, den holder man helt løst med. Det er bare for at sørge for, at man kan holde kosteskaftet nogenlunde vandret. Med den anden arm, som skal arbejde, der kommer man så til at køre langsomt ind imod midten. Og man kører videre forbi albuen set forfra, kan vi sige. Og så begynder man at dreje og trækker sig ud af, hvor man kom fra. Så det er en øvelse, hvor at man kommer til at få et stort stræk ned over hele håndleden og hen over hele underarmen. Og så roterer man tilbage igen. Og det er fint at gøre det langsomt og kontrolleret. Til at starte med vil det være vanskeligt. Det er helt okay, at man lader kosteskaftet gå både meget op og ned. Jo mere du har leget med den, jo mere kan du prøve at holde kosteskaftet vandret. Det vil gøre det sværere. Prøv også at fokusere på, hvad du gør med resten af kroppen. At du prøver at lade dine skuldre pege nogenlunde lige fremad, og at du ikke løfter dem alt for meget op. Ikke fordi det er farligt at gøre, men fordi det fjerner fokuset fra din underarm og håndled. Den fjerde øvelse hedder håndledcirkler, og kommer til at indeholde et par forskellige retninger for dine hænder, sådan så at du både kommer til at stimulere oversiden og undersiden af din underarm. Simon han starter med at komme på alle fire, og lægger noget vægt på hænderne, som kommer til at udfordre håndledene for de fleste. Pointen bliver, at man så prøver at bevæge skuldrene i den retning, som ens fingre de peger. Jo større afstand man har imellem ens hænder og knæ, jo sværere bliver det, så hvis du synes det er meget svært, så sæt dine hænder tættere på knæene. Ellers så går selve øvelsen ud på, at Simon han laver nogle cirkler med strakte arme, og især fokuserer på at gå i fingrenes retning. Når du har lavet 3-5 cirkler den ene vej, og 3-5 cirkler den anden vej, så skifter du fra, at fingrene peger væk fra dig, til de peger ind imod dig selv. Prøv at skifte en gang. Så fingrene peger ind imod dig selv. Når man stadig har fokus på at gå i fingrenes retning, så betyder det selvfølgelig, at man nu bruger mere energi bagud. Så du kan lave hele cirkler, men forestil dig, at du bruger mest energi på den halve cirkel, som går i fingrenes retning. Hvis det føles meget udfordrende, som især den tredje version typisk gør for mange, når man skal på håndryggen, prøv at skifte det, så bare sørg for at komme tættere på dine knæ med hænderne, sådan så du kan lægge mere af vægten på dine ben. Hold armene strakt og prøv at lave igen
små cirkler, bevæg dig fra side til side, men nu på håndryggen. Så det var fingrene fremad, fingrene bagud og håndryggen. Det var et forslag til fire forskellige øvelser, du kunne lave for dine fingre, håndled og underarm, eventuelt albuer også. Selvom at træningsverdenen jo mange gange taler om, at man træner full body, så har de færreste fokus på deres fingre, håndled, underarm og albuer, og derfor kan det give rigtig god mening at lave nogle konkrete øvelser, hvor du udfordrer netop de kropsdele.